Hvorfor er du så lille, Kongin? Hvorfor er du så stor, Mærsinger? Hvis du skal blive større, så bliver du altså nødt til at tage noget at spise. Nej, hvad? Hvad laver du? Jeg er i gang, mand. Hvad? Jeg æder til den her salat. Spiser du bare jorden? Der bliver du ikke stor og stærk. Du skal spise det her. Sådan. Vaskeægte beton. Jeg kan ikke spise springvandet. Om, nom, nom, nom. Og jorden og det hele. Du skal... Men jeg kan ikke spise mere. Jeg er nødt til at sælge det. Som lige mig. What? Ved du hvad? Vi har tjent nogle penge her, Kongin. Ja. Hver eneste gang, vi får spist en masse, og vi sælger, når vi har spist en hel masse, så kan vi lige trykke herude, og så kan vi lige købe, til at vi kan blive endnu større. Maximum size og lige upgrade der for mig. Bum. Skal du være med til at spise det her hus her, hvad jeg tænker? Oh, yeah. Ja. Så kom lige. Vi spiser. Smage huset. Starter vi opfra eller nedefra? Du må spise lige, hvad du vil. Ved du hvad? Jeg starter opfra, så. Så tager vi den på i midten, så mødes vi, ligesom Lady og Vagabonden, ikke? Hvorfor kan jeg ikke spise det her? Det giver da ikke nogen mening, det her. Jeg faldt ned. Hvorfor faldt du ned, den lille bitte? Ja. Du skal spise huset, du skal ikke spise gulvet. Jeg er alt for ivrig. Se den her, Værsinger. Sådan spiser man noget væk. Okay, det var faktisk bedre end det stykke, jeg fik. Tror du, huset vælter, hvis vi tager nok af det? Ja, det ved jeg ikke. Lad os finde ud af det. Lad os spise hele huset. Hvem laver ham der? Vent, hvorfor kaster han kaster ting efter mig? Kan man kaste på ting? Hvordan kaster man? Det ved jeg ikke. Ah! Og på E! E! Jeg ramte dig. Hvad laver du, mand? Ikke kaste på mig. Vi vent. Fred! Hello? Fred, kast med ham der. Du var lige... Du knockede ham out. Han prøver at nakke dig, Kongin. Jeg nakker ham. Sådan der. Jamen, jeg har lige været spist det her, mand. Jeg har bunket ham ned. Sådan der. Hvad fanden er... Hvem er han ved? Hvad er jeg, mand? Jeg prøver at redde dig, Kongin. Hvorfor vil han PvP ham der? Jeg vil spise det her hus. Jeg vil også bare gerne spise. Altså, han er... Ikke sød! Okay, jeg løber væk. Du må klare dig selv. Han rammer ikke... Altså, han sigter godt, men rammer overhovedet ikke noget. Nyt map! Så! Ja, vi skal... Vi nåede ikke engang at få væltet det hus der, mand. Vi skal lige være lidt hurtige her. Nu er han tilbage igen, mand! Hvorfor? Hvem har inviteret ham? Skal vi ikke gå ind i det der hus og se, om der er noget, vi kan æde der? Jo. Lad os gå ind i huset i stedet. Vi gider ikke være herude for. Det er et fjollet sted at være herude. Han vi skal indenfor. Alle kaster bare en mulighed på os. Ja, præcis. Okay, jeg åbner døren for os, hvad jeg tænker. Ja. Det er en god idé. Sådan der. Ring på. Hvordan? Ding dong. Men hvorfor er du gammel at lave mavebrændinger? Så, okay, nu er jeg inde. Det er fordi, du er lille bitte. Jeg kan ikke komme der. Jeg kan ikke komme ind der. Jeg går ud i køkkenet og laver noget mad. Men kan jeg komme ind i køleskabet her? Hvis jeg nu sælger, yes, så bliver jeg lille. Jeg er inde i køleskabet! Hvad siger, der er en eller anden, der bliver ved med at stå og kaste ting på mig, mand? Nej, men sælg, og så løb ind i huset. Sælg og løb ind i huset. Kom. Kom, vi kan løbe i sikkerhed herinde. Jeg har et lille hus her. Du skal aldrig sælge, du skal holde. Nej, mit hus! Du er godt klar over, hvor lang tid jeg brugte på at lave det her hus, ikke? Han dræber mig. Dræb ham igen. Jeg har altså ikke tid til at... Døde du! Okay, han døde. Han døde der faktisk helt. Mister så alt det, jeg skulle sælge? Det ved jeg ikke. Jeg mister det hele! Jeg går ovenpå nu. Han er oppe på første. Så går jeg ikke der. Kom, vi går ned i kælderen. Vi går ned i kælderen her. Hvis vi lige åbner kælderen. Ja, han er der! Jeg har 1200 mønter i hvert fald, eller et eller andet klodser, jeg skal have brugt. Du skal gøre det, inden han æder ham, fordi så mister du det hele. Okay, god idé. Så jeg går lige ned i kælderen, og så bruger jeg dem alle sammen. Det var ikke sandt. Hvad fanden skete der nu, mand? Nyt map. Jamen, jeg var lige ved noget. Ej, nu skal han stoppe ham der bølgen. Kan han ikke lave noget andet end at bølge? Jeg ved ikke hvordan, men vi er nødt til at gøre nogen meget større. Jeg vil faktisk ønske, at nogle af de store kunne se, at han bøllede, og så bøller de ham. Altså hjælpe os, ikke også? Ja. Du er nødt til at smadre ham, så han dræber mig. Au! Han bøller kun dig! Jeg ved ikke. Han er verdens værste fan. Okay, jeg prøver at spise mig stor, og så kan jeg flække ham. Hvor stor er du lige nu? Jeg burde være større end ham. Jeg er også større end ham. Men jeg vil ikke være større end ham, jeg vil være meget større end ham. Du skal være meget større. Så meget, man kan spise ham måske. Sådan der. Jeg har ramt ham. Så, det er nu, vi skal tage ham, mens han ligger ned. Ja, han er oppe igen, mand. Sådan, jeg ramte ham igen. Jeg kastede over dig for at ramme ham. Se, nu rammer jeg ham igen. Han er blevet lille. Hvad laver du? Du blev bare... Nej, det var ikke mig. Det var en af de andre kæmpe, der bare smadrede dig. Sådan der! Vi fik ham! Let's go! Nu tror de, det er os, der er bøllerne. Ny bane! Ny bane igen. Hvor er du henne, hvad jeg tænker? Og ved du hvad? Ny bane. Det betyder nye upgrades. Walk speed upgraded rigtig meget. Maximum size upgraded rigtig meget. Jeg har lige wasted rigtig meget. Virker trampolinen! Let's go! Der er bare mega battle her, mand. Jeg er nødt til at bare blive større. Ja. Du skal blive større, vi skal blive større, vi skal blive stærkere. Vi kan ikke lade os blive bøllet af sådan en lille fyr der. Han kommer du væk, han dræber mig! What? Han er så meget mindre end dig.
Jeg kan ikke ramme ham, og jeg er åbenbart meget nemmere at ramme, når jeg er så stor. Kan man spise en anden? Jeg gad godt, hvis jeg kunne spise ham måske. Det tror jeg godt, men det skal du købe. Det er sådan en Game Pass. Åh, det synes jeg, du skal købe for din Robux. 650 Robux, mand. Okay, den klarer vi altså. Men man kan kun spise dem, der er mindre end en selv. Hvilket er virkelig bøllet. Men okay. Han har bøllet også helt vildt meget. Det er tid, ja, det til, vi counterbøller. Kom her, kom her, kom her. Det er, jeg spiste ham. perfekt. Sådan. Og nu kan vi spise den her. Ej, det går. Ej, nogle store klumper, vi får nu, mand. Han kommer løbende igen nu. Han står heroppe og prøver at kaste ting på mig. Yeah. Max Nice Reach. Goddammit, jeg er nødt til... Kom her. Nej, jeg kan ikke få fat på ham. Han er så lille. Han er sådan lille. Han er... Au! Ej, så rammer jeg lige kanten derinde. Ej, han løber ind i et hjørne nu. Det er godt, det her. Ej, jeg bliver nødt til at spise det her før. Jeg kan så tager jeg en ny chunk. Kaster den, og så rammer jeg ham. Åh, han døde bare på det. Okay, okay, lad os flække de store værsinger. Ja, god idé. Vi er store, vi flækker de store. Yes. Sådan der. Åh, han er lang tid om at falde ned ham der. Han mister alt det, han havde. Han flygter alt, man kan. Efter ham. Han har tvundet. Han er et han, slot. Han har taget en borg. Spis slottet. Han griber borgen. Han prøver at flygte. Sådan der. Kan vi spise ham? Kan jeg spise ham? Ja, han er for stor til, at jeg kan spise ham. Han solgte. Så kan jeg spise ham. Jeg føler bare, at jeg er sådan en stor godzilla-dreng nu. Jeg har fået ham. Jeg har spist ham. Hvad så, Crow, hva'? Sådan der! Nej, det hjælper ikke noget at sælge, Marker. Det hjælper ikke noget at sælge, fordi... Nej! Det hjælper noget at sælge! Hvor er han henne? Er det ham herovre? Er det ikke ham herovre? Ja, det er en jellysø, det her. Han er dernede? Ja, det er ham dernede. Kom her, lille Crowboy! Ej, han kan gemme sig ned under tænkene. Vi spiser dem bare. Ja, som sådan en lille mus. Sådan en lille rotte. Jeg fik det. Han døde af det, mand. Jeg har solgt nogle værsinger. Ja, god idé. Det skal vi også have gjort nu i ny og næ. Jeg kan ikke købe noget, så jeg føler ikke, jeg fik noget ud af det. Så er der forfor med at æde. Ja, jeg skal lige have en plade chokolade heroppe. Åh, der er en stor en herovre. Hvem skal jeg hen til? Eller hende. Kommer igen nu her. Jeg tror, det er en hende. Er jeg større end hende til gengæld? Kan jeg så spise hende? Hvor skal hun hen? Kom her, tøs. Jeg kommer nu. Nej, hun kommer for sikkert for at spise dig. Og hun er meget større end os, hende. Hun flygter alt, hvad hun kan, mand. Hun er kæmpe stor. Der er den der. Ej, dør nu? Jeg spiser hende! jeg er max større, så jeg bliver nødt til at sælge nu. Prøv at se her. Hun havde kæmpet så lang tid for at få alt det stof, og så nåede hun ikke at sælge endnu. Nej. Nu skal du bare trykke solgt. Den her er god, den her verden. Jeg skal have den her kran derovre. Vi skal æde en hel bygning til at falde ned. Nu skal vi være store. Jeg starter med den her kran der. Der skal spises morgenmad, der skal spises havregrød, der skal spises jord, der skal spises asfalt, der skal spises parkeringsskilte. Der skal spises den kran der, mand. Og der skal spises kraner. Kran vælter! Godt arbejde, tror jeg. Det er mig. Jeg begynder at spise den røde bygning herovre. Hvad skal jeg hjælpe? Jeg er på halv liv. Jeg kommer. Vi mister alt mit stof. Hvor er han henne? Jeg kan spise ham. Jeg vælter ham. Jeg spiser ham. Nej, han flø... Ej, han gør så lille, den lille... Jamen, så jeg æder den her bygning, og han skal ikke kunne gemme sig. Vi kan smadre bygningen. Bare kast på bygningen. Yep. Hvad vil du gøre? Han gemmer sig ind i hjørnet. Det sker ikke noget ved. Han prøver at gemme sig ind i hjørnet der. Det sker der absolut ingenting med. Han er ude her. Den er ikke i stykker endnu i bygningen. Han er ude. Han er herover nu. Ja, men nu... Jeg har stadig operation ødelægge bygning. Okay, jeg er med. Haps! Så tog jeg lige vinden. Du tog hjørnet! Sådan der! Vi gjorde det! Ideal, man. Ja. Kan vi smadre de andre også, Mon? Altså, jeg føler nemt, vi kan, hvis jeg skal helt andet. Nedrivningsteam, kom Kina og værsinger. Det kunne vi tjene gode penge på. Jeg har hørt, der er gode penge i nedrivning. Der er gode penge i nedrivning, og det er nemt også. Du skal bare rive ned. Sådan der. Ud over kanten med bygningen, kom så ud over. Ej, der var så tæt på, vi helt over verden. Jeg ved ikke helt, hvordan. Næste bygning. Man, vi har næsten revet den her bygning ned også. Der er bare lige stilladset her også. Kan du hjælpe mig? Jeg har fået 3 gal i halsen. Okay. Den skal du gå til lægen med. Der skal ikke vokse ting ud af nakken der. Sådan der. Godt spist, Kumgin. Pas på! Pas på! Den der er ikke væltet nok til, man kan stadig bruge den der. Ja. Det er klart, der er stadig folk, der bor oppe på første sal. Okay, jeg ved ikke, hvad sker, men jeg sidder fast inde i huset lidt nu. Du flyttede ind i huset simpelthen. Man kan sagtens bo herinde. Jamen, der er mit hus! Det ryger ud over! Kom så!
Helt ud af verden! Mit hus! Helt ud af verden! Let's go! Og yes. Ejendomsmarkedet er kollapset. Hvis det her ikke er et oplagt bygning at spise, så ved jeg ikke, hvad det er. Roblox' hovedkvarter, mand. Der løber en sommerfugl derind. Det er fint. Den kan lige blive fanget derinde, imens vi begynder at fjerne bygningen her. Pas på, sommerfugl. Der skal lige renoveres. Og for at renovere, er man nødt til at fjerne det gamle. Ja. Ud med det gamle, ind med det nye. Yeah. Det er det, jeg altid har sagt. Så er det. Trappen er væk. Så er der kun lige det her stykke på den her del af hovedkarakteret, der er tilbage. Sådan. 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 Nu skal vi have det her herovre, fordi det bliver stadig holdt op af det her stykke her. Umbart, ja. Jeg tager lige et hjørne her. Sådan der. Fint hjørne. Ja. Sådan der. Jeg tager lige et stykke her. Sådan der. Jeg går lige udenfor midten. Hvad holder den fast lige nu, Vassinger? Det er den, prøv at se den der enkelte stang ind i midten. Er det den ene stang? Jeg tror, det er den ene stang lige her i midten. Prøv lige at svinge dig rundt om den. Det er jo den magisk. Den står stadig. Hvad sker der her? Hvorfor går der Harry Potter ind lige nu? Hvorfor er det muligt? Hvordan er det muligt? Vi havde et arbejde. Jeg føler, vi har reddet den her bygning ned der. Ja, der synes jeg altså også lige, vi har fået 10 ud af 10 stjerner her. Det giver da ikke nogen mening. Oh my god, det er jo kæmpe snyd det her. Ved du hvad, der er kun én ting at gøre. Det er at gå og spise nogle af dem, der er mindre. Kom her, sommerfugl. Haps. Og så lige skylde den ned med et stykke jord. Perfekt. Ham her, han er altså også mindre. Kom her, Andula. Yes. Jeg kan gå rundt med dem, når jeg først har fanget dem. Han spjætter. Du skal skynde dig, inden de sælger. Han spjætter fuldstændig. Ops. Sådan der. Han spjætter også fuldstændig. Åh, vent, jeg er magt størrelse. Jeg bliver nødt til at sælge. Nu er vi fede små begge to. Oh my god, det er faktisk ikke godt, det her. Prøv at høre. Kom, Gene, det var godt. Vi fik spist vores morgenmad. Yes, så er der salat. Ja.